Because it's 2 points for a normal kick, and then he makes a D-track, but that doesn't give points. He gives D-track? Yeah, but they gave no point. We can see it. Trykket alle sammen, så den burde også være kommet, hvis den var. Vi skal ikke kalde på ham inden han... Nej, det er de andre, det er de andre, der skal gøre det. De skal selv gøre det. Hvem? Det er Poulsen, skal selv gøre det. Du sagde en plads til point, bitte der Titali. Tony, kan Heine putte den på? Ja, de har puttet den på. Vi skal ikke gøre det. Det har han sgu da lige vist. Ja, det er rigtigt. Go on, ja, okay, fine. Go on. Hvad er problemet? Det er bare ikke rigtigt. Nej. Man har jo lige vist det. Ja, men, ja. Ja, men det er bare ikke rigtigt. Men nu, får vi nu kommer der nemlig, igen. Nu får vi protest. Det er det. Nå, man siger på noget andet. Fint, okay. Vi kan ikke bede ham om at gøre noget. Vi er nødt til at... Det er godt, i danske regler har vi skrevet lidt af julen med godt plan. Ja, præcis, det er det. Så den kan man godt sige, ikke? Ja. Men det er rigtigt nok. Thank you.
Hørte du det ikke? Det er fordi, vi har hørt den her.